Nærmere ved at komme det, men jeg ved, der er italiener til stede. Hvad betyder umbra mai fu? Nej, kan jeg sagt. Det vil sige, det gamle italiensk umbart. Oprindeligt lavet for kastrat tenor. Ja, noget så hyggeligt, men en meget, meget smuk melodi. Og I skal høre det med synth-strygerne. Plink, plank, plunk af Leroy Anderson.
Sang hedder næste nummer. Oprindeligt var det et stykke, jeg skulle skrive til at skrive til en musical. Og det bliver uden sanger og uden pose dem i dag. Men sørgeligt er det. Thank you.
næste nummer er Lagoen fra vinteren af Vivaldi. Vi skulle have haft en solist på i dag, en af mine store elever fra Jylland, hvor jeg har boet indtil for nylig. Hun meldte desværre afbud i sidste øjeblik, så den orkester nu har studeret noget af vinteren, så overtager jeg rollen som solist. Cirkusmusik spiller vi nu. Kontrabass stunt show.